Du vil langt være varm. Jeg føler, at det er stormskab, den her gruppe. Ja, Philip, hvis du, når du sætter termometeret op, så vil det blive ved med at falde i temperatur derinde. Ja. Du vil aldrig kunne få en stabil temperatur. Nej, vi har en sikker. Den slap der. Og mig samtidig. Nej, det er lige varmt lidt op. Nå, en god idé. Okay, så hvad sagde du? Det ved jeg ikke. Det er 8 grader. Så siger vi også 6 grader. 7 grader. Så luk lige der. Okay, prøv lige at måle temperaturen derinde så. Nej, prøv lige at vente, lige varmt op, lige ved med varm. Du ved, hvad varmt. Det går jo lang tid, inden han er op på det, den er, hvis det er. At den er 7 grader. Prøv at se, hvad kan puste den. Den er ved at være godt. Det skulle bare være varmt op, den er godt overskrift derinde. Der kan ikke komme overskrift til. Det ved du. Prøv lige at tjekke, den ikke brænder over. Den siger, at den har overhovedet ikke været varmt for. Det har jeg faktisk nu. Ej, det er hårdt. Det er hårdt. Prøv lige at slippe. Den er god nok, den trækker sig selv meget op af nu. Den er god nok. Philip, jeg har fat i. Har du fået nogle fingre? Skal jeg sådan nu i mål den der? Okay. Og så giver den sgu meget blæser. Ej, varmen er ikke oplyst, der var det. Gør det? Nej, jeg troede, det var det, du mente. Så blev jeg helt nervøs. Det er jo godt. Jeg kan ikke få nøje op den her. Det var fint. Skal jeg? Det er godt. Ja, det var faktisk det hele armen op. Men det tager jeg. Det er lidt ligesom... Det er altså rimelig op. Nej, det er godt. Jeg skal altså til at sammenligne med dyr, ikke mennesker. Prøv lige at det er ikke ligesom de gjorde. Så hurtigt varmer den slet ikke. Så mødte op, den siger kun 28. Det er derfor, vi skal gøre det elektrisk. Når det er fysik, tørst. Ind, ud, mål, ud. Nej. Jeg tager ham ud. Nej. Jeg skulle bare lige tænke. Kan vi enige om, at den kan flyve? Det kan vi Kan du se. ikke bare varme termometeret lige kort med Jo, den det her? tænker jeg også. Kan den ikke bare lige... Hvad gætter vi på, den er? Men prøv lige at vende bare lige sådan der. Lige. Hey, nu farver du! Ind i ballonen. I må sgu da ikke stoppe med at sætte. Så ind i ballonen og varme lidt op. Og gør vi lige sådan der, sådan her lidt varme om her. Nej, det går ikke. Nej. Nej. Det er måske lidt for risikabelt. Så det er lige varme. Der er ikke plads til den. Så den er, så fjerner vi den her. Den er hurtigt, så falder den, og så stiger den. Hvad er den op på i temperatur? Ej, bliv ved. Og ikke over i hovedet på. Jeg er jo rolig, jeg er ved at tabe den. Ikke vildt, det vil jeg gerne lige prøve her. Jeg kan godt stå med den, den er også kun 530 grader. Det er slet ikke. Den her er Jeg kan godt lige lukke der. Og så siger den næste... Det er meningen, man gør det udenfor normalt. Jo, men det er lavet af sådan noget november, hvad er sådan en ballon, den er sådan blænder. Nej, det er bare så ødelagt i forvejen, men så har han brændt hul i den før, så nu gik jeg altså ind for at kunne styre den. Okay, der er meget... Jakob, holder du lige nu? Ja, jeg har. Og den trækker meget op. Vi skal ikke bare sige, at det er godt her. Nej. Prøv lige at tænke. Nu prøver vi lige at måle den uden. Prøv lige at styre den uden. Det skal ikke. Det er nødt til at hive lidt ned. Der er godt træk lige nu. Jeg tænker, at... du kan bruge de fine lufthuller, der nu lavet til at fylde spritten ind i hjemme. Ja. Brug dit lufthul. Så skal du snart have varme til igen, fordi den Jeg prøver at tænke temperaturen nu ud. Tænk. Men den er stadig kun 50, så det vil være godt, at du puster med den der. Vi bliver nødt til at varme den her op, så den falder, når det er. Ja, okay. Er det godt tåle med at puste sådan noget? Nu er den så op på 60. Ja, den stiger meget hurtigt, når vi nu når op på 70. Så kan du Ud på falde 70. ballonen. Så, ind i ballonen. Ind i ballonen. Ind i ballonen. Ind i ballonen. Nej, så... Den falder ned. Altså på bladene, der lige kender, så ikke det er sådan. Det er ikke klart. Okay, nu falder det jo så helt vildt meget. Ja, så er det ind nu. Men selvfølgelig falder den, når der står temperaturforskel. Du ved temperaturforskel, hvor hurtigt falder. Det er i hvert fald... Jeg tror også, den er varm. Det er nu, hvor du ud. Prøv at tage nu. Philip, blæs! Det var meget under 60, mens du har det. Bare sig, at ballonen blev 60 grader.
Så har vi jo også regnet med, at vi vil. Kan vi ikke sætte 2 blæser på, og så lige give den en ekstra? Nej, så bringer vi en sikringsknægt. Jamen, vi tager den 2 forskellige steder. Det kunne man godt, ja. Men det skal være 2 forskellige hætter, så de bare vil Den gamle, den bygger vi. Okay, jeg prøver nu, der er snart op for at se, der er mega meget. Nu går vi ud. Det er nu, vi gør. Okay. Philip, blæs, mens vi går ud. Jeg filmer. Pas nu på det. Nej, jeg filmer ikke. Jeg blæser ikke, mens vi går ud, okay? Jeg kan altså ikke... Er vi med? Jeg henter film med. Det giver lidt som et skud herude også. Ja. Så hold det der, hold det der. Hold det her, det er godt. Skide godt der. Henrik, vil du? Briketti først. Er vi klar?